de andre, de stod bare og grinede af det. Og hun tænkte, hvad er det for en forfærdelig familie? Hun hjalp mig op, og så gik hun, og man tydeligt siger, hun var vred over det. Vi har jo to ting til fælles, os der sidder her. Det er jo et, at vi alle sammen har sklerose. Og det andet er, at vi har jo taget et valg og valgt at takle sklerosen på en positiv måde og leve stadigvæk med et positivt tilgang til livet. Jeg hedder Bo Meinburg. Jeg er 52 år gammel. Hvis jeg får nogle problemer, som sklerosen er skyld i, så finder jeg en måde at løse det på og gøre det på en anden måde og se mulighederne i stedet for begrænsningerne. Så er det skrevet med sådan nogle mikrobogstaver, så jeg håber, du gider læse det. Det gør jeg. Hvordan takler dine pårørende MS? Ja. Jamen, for det første synes jeg, at min familie er god til at takle det på en god måde. Vi bruger en masse humor. Jamen, jeg kan ikke gå lange ture. Jeg er ikke så god til trapper. Når vi så er på ferie, så driller mine børn mig altid med, at de synes, det er fantastisk at være på ferie med mig, fordi vi har flere pauser, hvor vi spiser is, drikker kaffe, øl eller rødvin på en fortorvscafé. Så på den måde så synes de ikke, det er det store problem. Indimellem, når jeg går langt, så kan jeg også godt have et styrt, og simpelthen jeg vælter ved, at mit højre ben bliver træt, men der skal jeg ikke forvente, at jeg får hjælp til at blive samlet op. Så står de og griner af mig, at jeg ligger der. Men så siger de også, nå, har du nogle spasserben igen? Det kalder vi det, at når jeg ikke går så godt, så har jeg spasserben. Jeg tror, min familie reagerede på den måde, at når de kunne se, at jeg ikke gjorde det til et problem, og jeg ikke så de værste scenarier, så gjorde de det heller ikke. Vi oplevede en gang, hvor jeg faldt et sted, hvor der kom en dame og hjalp mig op, fordi de to andre, de stod bare og grinede af det. Og hun tænkte, hvad er det for en forfærdelig familie? Hun hjalp mig op, og så gik hun, og man tydeligt siger, hun var vred over det. Men det er jo, jeg har det godt med det, og det har min familie også, og på den måde, så tror jeg, at vi har en meget afslappet forhold til det. Så det er sådan, vi synes, det er rest at have det, og så, jamen, så er det jo det rigtige. Altså, jeg har faktisk, jeg tror, jeg har arbejdet med min sygdom meget selv, og har haft brug for at finde ud af tingene selv. Og derfor så har jeg egentlig også forsøgt at undgå at have pårørende. Jeg meldte mig ind i en forening, Sloroseforeningen. Vi har i Aarhus en klub, der hedder MS Kvinder. 18 kvinder med sklerose, som mødes en gang om måneden. Og det er faktisk mine pårørende. Det er dem der forstår mig, og hvor man ikke sådan skal forklare, fordi de ved godt, hvad man mener, når man siger, at man bøvler med et eller andet. Så jeg vil egentlig rigtig gerne have, at min kæreste bare er min kæreste. Mm. Og mine veninder bare er mine veninder. Mm. Og min datter bare er min datter. Og så går det selvfølgelig heller ikke helt. Altså min datter, som jeg bor sammen med, bliver selvfølgelig påvirket af det, og skal tage hensyn en gang imellem og gøre nogle ting. Og jeg kan også mærke på min kæreste, han vil faktisk rigtig gerne ind og være lidt pårørende, og ind og være en del af det. Så det lykkes mig ikke helt det der, men jeg har egentlig været lidt optaget af at prøve at skille tingene lidt ad. Mm. Også for at have det der normale liv, ikke også? Ja. Det er meget inspirerende at høre. Mm. Jeg er journalist på en lokal ugeavis, og der bruger jeg meget min elcykel, når jeg skal rundt til møder, og ellers så kan jeg jo gå rundt til møder, og så kan jeg jo stadigvæk også køre bil. Så på den måde, så har det ikke ændret ret meget for mit arbejdsliv. Mm. Jeg arbejder ikke helt så mange timer, som jeg gjorde tidligere, men mit firma har været god til at se på mine muligheder for at bevare mig i jobbet, så det har været en god oplevelse. Da jeg fik diagnosen for mange år siden, der fortæller jeg selvfølgelig kollegaerne om, at nu har jeg fået den. Og jeg fortæller dem også, at de skal ikke have ondt af mig, og at de skal ikke hele tiden komme og spørge til, hvordan jeg har det. Jeg skal nok selv fortælle, hvis jeg har behov for at snakke om det.
Men jeg egentlig ikke havde lyst til, at det skulle ændre ret meget ved mit arbejdsliv. Og det synes jeg, at min kollega har været god til. Det værste, jeg ved, det er de der mennesker, når man fortæller dem, der siger, ej, det er godt nok synd for dig. Mm. For det skal ikke have ondt af mig. Jeg har et godt liv, og jeg har det fint med det. Og jeg har den med i rygsækken, men det ødelægger ikke noget for mig. Jeg oplevede ikke sådan, at jeg har 3 børn. Hvis der er noget, jeg er rigtig meget, så er det mor. Det er sådan meget en del af min fortælling om, hvem jeg er, og hvad jeg er pissegod til. Det er helt klart at være den der alt opoffrende mor. Og jeg var så bange for, at jeg ikke kunne leve op til den mere, hvis jeg nu pludselig skulle til at tage de her pauser. Og så var jeg bange for, om de sådan skulle gå rundt og blive helt vildt kede af det, og bekymret og sådan. Og der er ikke noget af det, der sådan har vist sig. Jeg har faktisk sådan nogle gange haft sådan et, ej, helt ærligt, altså. Men synes ikke, det er, synd, eller? Så, men i virkeligheden, så var det jo også lidt det, jeg håbede på, at de ikke ville gå helt ned over det. Jeg har det lidt svært med min datter. Hun er kun 10 år. Jeg tror ikke, hun forstår det, hvad sklerose er, for hun kan ikke se på sin mor. Så er det svært. Jeg vil gerne også trække kortet og sige, kan du ikke lige hjælpe mor, for det mor er syg. Mor er syg? Ej, det kan man ikke se. så det er jo lidt svært, den der grænse, og så siger, hun forstår jo ikke. Men er det ikke også fedt nok, hun ikke forstår det? Jo, det synes jeg er dejligt, for ja. Det, altså, jeg bruger også møder i Aalborg med Skleroseforeningen, unge med sklerose. Så vi har sådan en caféaften en gang om måned, hvor vi snakker om nemlig sygdom, så de ikke bliver involveret i min hverdagssygdom. Så det, vi lever helt basalt normalt liv. Jeg kan huske, da jeg blev syg, så var det bål og brand og død og ødelæggelse, da jeg fik det. Fordi dengang, da jeg fik det, der var jeg 18, og så troede jeg først, at det var psoriasis, fordi det startede begge to med S og havde den der lyd. Jeg tænkte, at psoriasis sklerose, om det er nok det samme, hvor lægen sagde, nej, det er det ikke. Jeg sidder helt alene ude på sygehuset og tror, at det er 13 tumorer, jeg har oppe i hjernen. Jeg anede ikke, og så tænker jeg, shit, det er tumorer, jeg har i hjernen. Altså, og fortæller det jo til min mor, som bliver jo helt panisk og tænker, åh gud, hvad er det her for noget, min datter skal dø. Og det var min første tanke dengang. Og så lærer man jo i forhold til det, og min familie lærte det jo, da jeg blev introduceret til Skleroseklinikken på Glostrup Hospital, så var det gamle mennesker, der lå i sengen og ikke kunne gå og ikke kunne sige noget, hvor jeg tænkte, men det der er jo ikke mig. Nej. Så jeg valgte at sige, at jeg har ikke behov for at indsamle al den viden omkring alt, hvad det er, der foregår med den. Jeg må ligesom tage det gradvist. Det havde jeg i hvert fald heller ikke. Jeg havde slet ikke lyst til at finde ud af en masse ting, da jeg var helt ny i det, fordi jeg synes, hver gang jeg skrev det, så var det kørestole og sådan noget. Sådan var det også oppe på hospitalet. Inde på kontoret, der var der sådan en, der hed sex og sklerosefolder, og så var der en, der hed hjælpemiddel og kørestole og sådan noget. Fuck jer alle sammen, altså. Men det samme med hospitalbesøg. Hver gang jeg kom på hospitalet, så sidder jeg alle sammen i kørestol og stadig mig lige der i venteværelse. Ja. Og tænker bare, okay, jeg tror, jeg havnede forkert sted hen. Jeg tror, sklerosen har givet mig ro. Og den har også givet mig tid til at fordybe mig i nogle af de ting, jeg gerne vil. Men allervigtigst tror jeg, at den har givet mig en mere fokus på at leve i nuet og få en god hverdag og passe lidt mere på mig selv. Og jeg har også fundet ud af, at det ikke nødvendigvis er vigtigt at køre i høj gear, men at være lidt mere rolig og egentlig nyde hverdagen og nyde det, jeg har nu og her. Så kigger jeg. Der står udfyld sætningen. Jeg har MS, og jeg kan stadig... Jamen, jeg kan jo finde mange sætninger at fortsætte med. Men i mit liv, der er det allerede vigtigste, at jeg har et rimelig normalt liv. Og så kan jeg stadigvæk spille musik. Musik betyder alt. Altså, jeg har spillet musik, siden jeg var 10 år gammel, og det er en kæmpe stor del af mit liv. Ja, hele mit fritidsliv, det bliver fyldt med musik.
Så det er enormt vigtigt. Så derfor er jeg glad for, at det rammer mit højre ben, at det ikke rammer en af mine arme eller hænder. Eller noget. Det betyder meget. Det er min livskvalitet, og jeg bruger meget musik til at slappe af, når jeg kommer hjem. Da jeg var indlagt på Haslev, jeg har et eller andet, der skal ud i mig. Så går jeg ud i min musikværelse, og efter et kvarters tid, der har jeg skrevet en sang om, hvordan det er at have sklerose. Og den sang forsøger også på at beskrive, hvordan man kan have et positivt liv med sklerose. Og så ender jeg med at lære, at de lærer den, alle dem, der var på mit hold, de lærte sangen, og så spillede vi den til vores afslutningsarrangement. Så, og der var et par stykker, der sagde, det er jo sådan, vi alle sammen har det. Men du taber, kan man